Velkommen til Love Fitness nummer 100. Yay! Vi har et program, der varer i 22 minutter. 11 øvelser igennem to gange. Jeg bruger en lille håndvægt i en enkelt øvelse, og jeg bruger også en stol i en enkelt øvelse. Håndvægten den vejer i mit tilfælde 5 kilo. Og man kan jo også vælge at bruge en 10 kilo, eller en 8 kilo, eller en 2 kilo. Det er lige meget, I kan også lave øvelsen uden håndvægt. Stolen, det er til, den øvelse er lidt svær at lave uden stol. Jeg vil sige det sådan, har I et lille bord, eller har I noget andet, for I skal ikke over stå på det. I skal bare have en fod op, og så skal I trække det andet ben op til. Så man kan sige, det er jo egentlig i princippet fuldstændig ligegyldigt, hvad det er, I har. Bare et eller andet, I kan lægge foden op på. Så find det frem, og så lige tryk pause på videoen, hvis ikke I har gjort det klar. Og så husk lige at varme lidt op først. Jeg har shippet lidt, men udover det har jeg ikke varmet så meget op. Men altså bare I sørg for at i hvert fald at være sådan nogenlunde varme. I skal i hvert fald give den maks gas. Det er en træning, jeg kalder crisscross workout. Fordi at vi laver noget på kryds de fleste af øvelserne. Det vil sige en eller anden form for twist eller kryds med ben eller arme eller et eller andet. Så det tror jeg spørger det. Vi starter, sætter tiden i gang. 10.50. Og den første er en curtsy lunge. Og med et twist med en lille håndvægt. Og så sparker vi op til siden med det samme ben, som vi træder tilbage. Så det vil sige, køre ned her, twiste, spark, igen, samme ben. Og jeg undskylder meget for det her gule farve, der er, men sådan er det, når jeg træner, når det er ved at blive mørkt udenfor. Upsi. Lige ved at vælte. Selvom I kan lade være med at røre med benet her, før I kommer tilbage. Så er det det andet ben. Det er ikke så meget cardio i dag, men mere styrke. Husk fod og knæ, det forreste skal have samme retning. Under. Så I kommer ned her, så tager I højre ben for eksempel op, og når I så kommer ned her, så kører I ind under og dapper med foden på gulvet.
tror, det er til den anden side, min tanden. Så løfter. Og ind under. Dynamic squat and crossed twist up. Den har jeg også prøvet masser af gange. Krydse. Krydse. Sekunder.
udfordring. Jeg har min stol lige her. Jeg ved ikke, om I kan se den. Så jeg sætter min fod op på her og står i sådan en sideplanke. Så løfter jeg foden op til den anden og krydser ind. Løft foden op, krydser ind. Hold op. 10 kilo i stedet for 5. Det gør meget. Både for balance og for tvistet. Og for biceps og for lår. Og for balle. Det er det hele. Ja, der er ingen tvivl om, at den er tung, den der. Jack cross jump. Så fik vi også lidt action på drengen. Lidt riser ind i et gulv, skulle jeg sige.
Det smittede lidt af. Nå, hip thrust. Så op her. Ind under. Og når I kører ind under, så kør ind under. Tvist i kroppen her. Kom langt ind under med foden. Langt ind under. Hvis I kan få knæet ind under os. Fint. Sådan lidt til siden. Løft. Løft siden. Kom så op med de knæ. Ikke stå der og lave små bitte hop i baggrunden. Få de knæ op. Thank you.
lige af i jump squat. Kryds ind. Stadig. Kan I lave den der? Og I kan også lave den der. Side plank, leg lift. Det var da modbydeligt. Nå, så tager lige den her over på den anden side. Ikke sikkert, at I kan se så meget, men nu ved I også, hvordan det skal laves. Sidste 20 sekunder. Nummer 99 var jo helt klart en cardio burst. Det her er jo ikke en cardio burst, det håber jeg også, at I kan mærke forskel på. Men jeg vil så til gengæld sige, at man får pulsen op alligevel, og man kommer da så absolut til at svede. 20 minutter flyver afsted, synes jeg. Håber også, du synes det, og jamen, vi ses igen snart. Hej.